Goddag, jeg hedder Knud Jensen. Vi skal snakke en lille smule om viskosimeter. Jeg vil lige sige allerførst, det jeg har stående her, det ligner egentlig et traditionelt pukfilm viskosimeter. Det har to stykker tilbehør, man kan få dem med i dag. For det første ligger der kuglelejer i den, i stedet for de gamle safir stålkonuslejer, som var meget sarte, det vil nogen af jer vide. Det her det ikke er så sart. For det andet har det en snapkobling til spindel, og det er den, I kan se hernede, som gør, at man ikke skal skrue noget på. Det er noget, man kan få som tilbehør, eller man kan købe nogle kits, hvor det er med i. Ellers, ganske kort, det er et almindeligt rotationsviskosimeter, og de er i princippet ligesom de viskosimeter, I har kendt i mange herrens år, hvor man måler et moment, og så ganger nogle faktorer om en spindel på. Her fortæller man apparatet, hvilken spindel der er i, og så måler den viskositet direkte. Og det er stort set det, der er at sige på nuværende tidspunkt. Jeg vil komme lidt mere tilbage til det. I al sin enkelt foregår det sådan, at man starter apparatet, og så siger det press any key, og jeg trykker bare på en eller anden tast, så nulstiller viskosimeteret. Når det så har nulstillet viskosimeteret, så vil den bede mig om at sætte en spindel i. Jeg vil fortælle, hvad for en spindel det er i. Og så rører vi en tast igen for, at den nulstiller med spindel. Så nu tager jeg og sætter en spindel i, og der vælger jeg bare en her, som jeg ved, der er passende. Før jeg sætter den i, så kigger jeg lige efter herop, hvad nummer der står på den. Der står nummer 4. Ikke fordi jeg skal bruge det nu, men det skal jeg lige straks. Så hjælp. Løfter bare koblingen og sætter spindlen i, og så trykker jeg på en tast. Nu vil den så nulle med det igen, og den er i princippet klar nu. Det jeg så gør, det er, at jeg går ind på apparatet med min prøve. Det er bare ganske almindelig husholdningssirup, jeg har i det her glas, som jeg sætter hernede under. Og så sænker jeg spindlen ned i til mærket. Sådan. Og så gør jeg det, at jeg går hen og siger til den, hvad for en hastighed ønsker jeg at køre med. Der kan jeg køre op og ned med nogle pile her. Jeg ved erfaringsmæssigt, at 12 omdrejninger per minut er meget passende til den her væske. Og dernæst, så går jeg herned og siger, hvad for en spindel vil jeg have, og der kører jeg op og ned til, at jeg har den rigtige størrelse. Og jeg skulle køre med spindel nummer 4, det er det, der står nu. Så lægger jeg den værdi ind i den også. Og så siger jeg bare kører. Jeg trykker bare på enter. Så kører den med 12 omdrejninger per minut. Måler en viskositet, der lige skal stabilisere sig. Og udlæser en procent her. Det er egentlig, hvor meget af fjederen vredet, der giver det her moment. I ved alle sammen, at hvis man har en fjeder, man vrider ganske lidt, så laver man store fejl, og vrider man rigtig meget, så laver man også en stor fejl. Men hvis man er på midten, typisk mellem 30% og 70%, vil det være okay. Og det er den udlæsning, jeg har her. Så jeg kan altså altid se, om min læsning er i orden. Nu står spindlen og kører lige så stille og roligt rundt hernede. Og jeg kan aflæse en viskositet herovre på omkring 6.200 centibars. Det er i al sin enkelhed viskositetsmåling. På den måde at forstå, at faktisk måler jeg et moment, ganger en spindelfaktor på og får det ud. Det er altså egentlig en relativ måling, men det den gør, det er, at den giver et absolut færdigt tal for det, jeg putter i den. Og det er det, man faktisk altid skal bruge. Nu er det sådan, at man kan få apparatet med det specielle leje, en speciel kobling, et sæt spindler, en software og en transportkasse. Med den her software, der kan man faktisk emulere en hel masse, men det bygger i bund og grund på den momentmåling, man har her i. Så selvom man måler shear rates, eller får udtryk for forskellige tiksotrope egenskaber, så er det altså ikke den direkte måling af det, og at det ikke er sammenlignet med et rigtigt reometer, men man kan få en masse reometriske data ud af det her. Blandt andet fordi man kan programmere, hvad apparaturer skal gøre ved hjælp af det, der ligger her. Det var ordene.